Vector mini me. Ya mero, ya mero, ya mero. They're going up. It's real. Tall and crack. Yeah, nice. Mini. Craig, that's some. Fuck it, not damage. You're gonna. Eat him, hike no meds. Damn it. Wait, der war kun 2 eller hvad? Nå. Stress. Okay. Jamen, det er lidt så vildt af mig. Jeg kan ikke tage nogen væk. 150. Han er gået ned. Død. Nok. 170 var der. Jeg skal reload. Nice. Ja. Det ramte ham også. Den er herunder. Har en launch. 47. Død. Så han er så fucking lort. Hvorfor er det alle de svider? Jeg kan... Jeg er ikke talt seriøst. Okay. Hvor er det så crack, de her? Pickaxe. Nå, han var 75 hvid. Den sidste er herovre. 100. Flik, er du klar til at input? Kan du komme ned en ned til ham, så jeg ned? Han åbner væggen hver gang jeg går på hans væg. Han er dum. Han skider på mig. Jeg er i hans box, Flik. Jeg har 5 gange dinget lamme. Han er helt OP, altså... Han shakedowner. Bare dræb ham. Det var en i main. 1-80 ud. Jeg er shockwave vand. Død. 100 for 1. Bag mig, bag mig. Nok en. Jeg er med dig. Her, her. 150. Nej. Men der er ham, der er nede, eller hvad? Ja, det er deres. Ja, han sacrificed. Det går. 130. Jeg kan ikke fange ham. Det går. Ind til boss. 130 død. Død. Nice. Han kommer nu. 180 død. Død. Hvad er 180? Shakedowner. Hvor den anden? Han svømmer bare. Nej, jeg ramte ham 100. 130 død. Død, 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 død! Der er nogen, der fighter nede i floden. Ej, du vidste bare, hvem jeg skulle skide på. Du vidste bare lige, hvem jeg skulle skide på. Han prøver at dip med ham her. De fighter nede i floden. Før! Anders, kom nu her, vi nakker den her. Han er Anders Banko, skal du på hvad? Jeg er med dig. Ja. Maiden er bare skudt til moden. Min kone. Død. Shake down. Nice. Nate, fyt, fyt, fyt! Der kommer. Folk op floden, folk op floden. De er vigtige. Det er de der, det er dem der, der skærer i hovedet. Jeg dør der, men bare simpelthen. Jeg dør ikke, jeg ved ikke, hvordan. Farvid her, Anders, farvid der, kom nu. Han er her. C-A-R. Knocked 3, by the way. Pas på, C-A-R har en pistol, han kan beat dig. Ja, der er jo bombet af dine bomber. Nej. Jeg har brug for shotgun skud, bro. Cracket 30. Altså, du kan ikke ramme ham, når du smager spinner rundt. 80. Han rester. Han rester mit kill. Flik. Flik, han må ikke rest. Han er deroppe. 100 død. Han er load op. 28 ud. 80 ud. Eller 50 ud. Hvorfor waffler jeg? Kit launch her mod vest. Hvor er kit launch, siger du næst? Han fløj den her vej. Han svømmer helt herned. Flik, jeg kan ikke hjælpe. Jeg har 0 af skud. Han er der. Herovre. Kan vi pat eller noget? Har vi pat? Nej. Hjælp nu lige stikker. Død. Kom en lang kød. Det er min side. 31. Der er en på mig, jeg er død. Han går bare ind. Kom om på min side. Jeg prøver at gå på ham også. Kom, fem er vi cracket. Jeg er one shot. Jeg har heller ikke noget shield. 100! Død! Nej.
Oh, jetzt hab ich! Jetzt hier los. Oh, die laufen! 36! Jetzt wird die Kiga jetzt nach Heidi. 100 Meter. Ja, ja, lauf weg, Classic! Ja, ein Kung! Ja, gut. Die laufen, die laufen, die laufen! Anna her! Thomas! Du, Inse! Die Kiga jetzt schon, in die Schuhe! Ja, launch bitte, Applik, fuck! Fucking, eigentlich ist Bill Heidi ja on the stack. Gib mir Box, gib mir Box! Ah, Controller, man! Ja, Sprayer! Pera? Ne, die Bande, du hast eigentlich nur Messer da! Komm her, der Talle, du! Du, du, du! Gib ihm! Nice! Nice! Ich skal kills! Kan du ikke gå foran de her, så tænk et HP, et HP, et HP. Jeg skyder ned. Jeg bygger på. Død. Nice flik. Nice. Jeg prøver at spamme ham, der skyder på dig. Ingen. Au. Jeg skal lige hele. Jeg prøver at poppe en B. 120 på en. 70 på en anden. 30. Vent, fik du ham ud i zonen, eller hvad? Han er ikke oppe i zonen. Han låser, han er en high pad. Du! Skal jeg aldrig sidste? Cracket! 30. Jeg tror. Ja, det er i... Det er 3 mod 3, det er 3 mod 3. Død! One, two. Cracket! Død. Oh, lalo, lalo. Hvor mange kills har 29, 95 hvid. Jo, jeg er den anden side. Bag mig, på mig. Jeg er med dig, jeg er med dig. 29. 20 hvid. Knocket. Ja, det sidste har 99 liv. Eller jeg ramte ham der. 30. Den er næsten den anden er bag jer et eller andet sted. Jeg er 100% sikker. 30 hvid. 30 hvid på ham. Jeg ramte en med min næse. Nej, ja. Jeg blev lige trippet dinget. Nej, så kender man den fandme. Fandme lorte input. Jeg er slut. Jeg prøver at skyde dem ned. Jeg tager hej, Anders. Cracket! Det er fækst, man. Cracket! Au, han har det heldigste bloom, man. Fuck ej! Det er ikke nok. Jeg er nede i scene. Cracket. Død! De går på mig. Jeg er med dig. Kom, gå på ham, gå på ham. 180, død. Nice. Da-da-da-da-da. Jeg har ingen mats. 100! Cracket! Jeg low, jeg low. Død, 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 død! Død, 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 død! To døde så. På mig, på mig. Jeg er Fox, jeg er Fox! Jeg er med dig. Nice, er død! Nice. Min guns. De vil ikke her hårdt. Foran! 100 headshot snipe, headshot snipe! Ej, ej, nice. Det begge to. 5. Lad på jer, lad på jer! Hop ind, bare hop ind, Anders, kom. Han er i min box, han er lige hjælp. Død, ja! Yeah. Og mythic AUG! Okay. I min box, hjælp! 100! 1 HP! 2! Nice, nice, nice. Jeg har 0 rockets, kan I drop? Der er no chance, altså! Yeah. Quick tagger. Nå, hun løber. Jeg kan bare skrue ud igen. Der er ikke en dame, der er der. Hvorfor flyver han ikke? Nice. Ej, det var alt for tæt, det der. Det var alt for tæt. Han er sådan et hoppe, hvor... Jeg nakker ham på taget. Kom her. På mig. Død. Så jeg ved ikke, hvor fuck er du? Jeg er her bag dig. Jeg tæller. Jeg sniper derinde. Nej, jeg er nødt til at... 30 hvide på ham med... 30 hvide på ham, der er shockwave. 1 HP, bro, jeg har ingen skud. Det er lige bare dræbt, han ligger nokket dernede. 20 hvide. Død. Pickaxe, bro. Ja, ja. Gå det der, Thomas. Ja. Ham med shockwave, med shockwave heroppe. Jeg tror, det er ham. Bare han er et kill placement. I skal bare have det alligevel. Jagt ham, men. Kom, flik. Vi har ikke behøver det, ikke. Behøver det ikke. Eller måske... Løb, vi har bare løbt ham, han er solo. Hvor er han? Han er der! Nice! Stak op! Farvid! Farvid, bro! Yeah! Har
rockets flee. Han er lige her, han er lige her. Cracker ham. Nice. Du har den. Du er alene lige nu. Han er fucked ham der. Ja, ja, blik ind i hovedet. Op hovedet hurtigt. Er der flere? Ja, over mig. På top, på top, på top. Jeg kommer op. Der er kun en sniper, han er low. Spray. Ja, ja, ud af min hud. Der kan man bag det her træ, han er bare oppe på main. Skal jeg pappe væk eller? I guess, jeg er ikke sikker. Hvad fanden? 70 blå. 100 1 HP. Død. Fik skid på. Jeg kommer. Der er 2 på mig. 20 på hinanden. Ja, over dig, over dig. Næsten cracket. Jeg går. Nice! Nok en. Jeg tror ikke, de har mats. Cracket. Jeg er ikke shotgun. Død. Gå op på jer. Han er lidt oppe her, så husk. Jeg kommer op, flik. Cracket! Død! Død! Hjælp mig, hjælp mig! Hjælp mig, hjælp mig! Jeg nakkede en. Jeg shotgør jo andet. Jeg er død, Anna. Nice. Nej, jeg fik ham fandme. Død. Nice. Nogle mats. Jeg er bare ikke mat til det her. Jeg kan RPG'er ind. Jeg kan RPG'er ind. Han er der på min fjæs. Altså, hvad laver du det, din mongo? 100. Han bombede mig lige. Jeg ramte 130. Han er så low. Nok. Død. Nice. Er det finisher, please. Rest. Det finisher. 100. Død. Nice. Jeg skal ud. Tag Anders. 100. Nice. Han er 1 HP, Anders, for mig, hjælp! Jeg er død! Han er 1 HP! Flyt dig. Anders, oh my god, du skal skyde mig væk. 35. Eller 22 mener. 180, Anders! Jeg har 100 match, jeg har 100 match, jeg siger. Død. Jeg får match, jeg skal have match den. Jeg skal ind i zonen. Jeg ser ikke, der nej! Vindes jeg har kun 1 i cellen. Der er 2 på mig. Jeg stinker bare. Død 1! Jeg stinker folk. Ham her, dreng! Jeg sprayer ham. Vi skal bare vinde. Pas på en chat. 70, 100. Eller jeg har ingen match, jeg kan løse på frem. Altså, jeg har 100. Jeg har heller ikke nogen match. Så hun går langt. Jeg begynder at RPG. Ja. Ikke bygge ud, hvor jeg RPG'er. Jeg skal frem. Jeg fik en. Jeg blev skudt ned. Altså, du ikke mig. Det er ikke mig. 36 på mig. Vent i fisk, jeg ikke match. Du. Nice. Der er bare ham. Der er en i liv. Fast cracket. Min kumpe.